Nu har I været på Ringsted Festivalen et par gange. Hvordan var det at være her den her gang? Det var fedt. Som altid. Hjemkomst. Det er hjemkomst, siger Kenno. Det var bare det er hyggeligt. Altså, vi kender det, og vi kender stemningen. Det var selvfølgelig noget nyt hver gang, men hvert år, når vi har været her, har der bare været kæmpe fest. Uanset hvad for et tidspunkt, vi har spillet på, det er meget imponerende, hvor hurtigt Ringsted Genser hedder det. Ringsted Næser, Ringsted Evianer. Jeg kan godt lide Ringsted Næser. Ja, Ringsted Næserne, de er gode. Og fest med. Hvilket nummer var helt klart det fedeste at spille for gæsterne i aften? Det er vanvittigt svært. Jeg tror faktisk, at min favorit at spille sammen med publikum i dag har været Kvinder og Kanoner. Ja, det synes jeg også. Fordi der skete så mange ting i det. De var alle sammen... Nede at sidde. Der var rigtig mange nede at sidde. Op og hop. Og klappe. Konfetti. Det ja. Der var alt. Det var... Kvinder og Kanoner var et brag i dag. Ja. Hvad er generelt det fedeste ved at optræde på en festival? Det fedeste ved at optræde på en festival, det er, at du rammer mennesker, som måske ikke normalt vil have set dit show. Så når vi spiller vores egen venue-tur, så har folk jo købt billet, fordi de har tænkt, James Brown kommer til byen, det skal vi se. Her der kan du nå at få neglet nogle nye mennesker, der måske ikke har hørt det før. Og så er det også bare det her med, at det er festival, det er jo sommerperioden, og hvis der er noget, vi kan finde ud af at fejre i Danmark, så er det jo sommeren, for vi har kun 3 måneder sommer. Ud af de 3 måneder, så er der 12 dage solskin, og i dag var en af dem. Så det er jo, danskerne er jo et andet folkefærd om sommeren, så derfor er det også et andet folkefærd at spille for. Så festivalperioden er vores yndlingssæson, uden tvivl. Hvis I nu havde tid til at blive her på Ringsted Festivalen og høre alle koncerterne, hvem vil I så allerhelst se? Abba. Billy Ocean og Kim Larsen er altså mine svar. Og jeg har hørt begge to. Har du hørt Billy Ocean? Ja. Vildt. Var han god? Jeg har lige stået og hørt Kim Larsen. Nu spiller han i baggrunden. Ja. Jeg nåede lige at høre Jutlandia. Og nåede også at høre Billy Ocean. Så er du glad? Jeg er glad. Det er jo perfekt. Jeg har lagt lige. Og så jeg spiller Aqua også. Spiller Aqua. Gør de? Ikke den her gang. Ej. Det havde ellers... Okay. Aqua har spillet, så... Jamen, så skulle jeg også have lavet ting om. Ja. Altså, eller min valg. Det er helt sikkert. Nu det sidste spørgsmål. Jeg ved, I er fra Lolland. Kunne I ikke tænke jer at lære en lille rap på lollandsk? Rap på lollandsk? Det kan man ikke. Det kan man da ikke. Det eneste, du kan gøre, kan altså hvis du... Du behøver ikke at rap, hvis du er fra Lolland. Du skal bare snakke. Så bliver det som rap. Ja, det er rigtigt. Det er har sit eget naturlige flow. Ja. Okay, men tak for det.